Velkommen til denne læringsvideo, hvor vi vil gennemgå funktionen Levels i Revit. Levels ligger over i browseren her og er Revits, hvad kan vi sige, inddeling af etagehøjder. Hvis vi går ind i en opstalt, kan vi se, at vi har to levels defineret som standard i Revit. Vi har level 1 og vi har level 2 med en etagehøjde på 4 meter. Når vi skal have lavet flere etagehøjder eller flere levels, går vi op under vores Home tab og vælger funktionen Level sådan. Og når vi kører ud forinden, kan vi se vores mållinje, og her har vi mulighed for os at definere afstanden. Vi klikker på musen og trækker musen hen til enden sammen med de andre levels. Nu vil I kunne se, at Revit automatisk bruger fortløbende navngivning. Så det er derfor en fordel at sørge for, at navngivningen passer, inden man begynder at tegne de næste levels, fordi ellers så fortsætter den med det, hvad kan man sige, det fortløbende navn, eller det foregående navn. Så hvis den her hedder 5, så vil den der komme til at hedde 6. Så bare for at have lidt styr på historikken, så sørg altid for, at navngivningen den passer, inden man begynder at tegne levels, fordi der er kun en måde at gøre det, eller rette det på bagefter, og det er manuelt, at gå ind og dobbeltklik og så ændre navnet. Der er flere måder at anvende levels på. Hvis man har et byggeri med rigtig, rigtig mange etager, er det selvfølgelig lidt irriterende, at man skal sidde og tegne den her manuel hver gang. Derfor har man mulighed for at markere sit level og bruge enten sin copy-funktion eller sin array-funktion. I det her eksempel bruger vi array-funktionen, hvor det er sådan, at vi trykker på array, og vi går ind og vælger en afstand, det vil sige, at vi har den samme afstand som før, 3 meter, og vi går så ind og definerer, hvor mange vi skal have. Og vi siger så, at vi skal have 5 styks, og så vil I kunne se, at Revit genererer 5 levels til os. Det der så er i det her, når det er sådan, at man bruger sin array eller sin copy-funktion, det er, at levelsen de ikke figurerer herovre i vores browser. Og det er simpelthen fordi de er blevet kopieret, eller fordi de er blevet anvendt med array-funktionen. For at få dem over i browseren over, så vi kan komme ind i vores level og arbejde i dem, skal vi ind under View og ind under funktionen Plan Views her, hvor vi vælger Floorplan. Og her kan I se, at de resterende levels ligger. Marker levelsen sådan her, og tryk på OK. Og Revit vil nu generere de sidste levels over. Så nu kan I se, at der er level 1-7, og det er det, som vi har lavet inde i vores opstalt. Det samme med ceilingplan, ind i plan views, og så ind og finde sine loftplaner, sådan her. Og her ligger de resterende loftplaner, som vi også har brugt, eller taget kopi af, og så går OK. Og nu vil I se, at de sidste loftplaner de kommer ind og ligger på sin plads. Så nu har vi mulighed for at gå ind i de forskellige levels og arbejde med sin model. Når vi har oprettet vores levels, har vi mulighed for at gå ind og lave små justeringer i selve layoutet af sit level. Hvis vi klikker på level, kan vi se, at vi har en boks i hver side, hvor den ene side den er vinget af, og den anden den er tom. Hvis du trykker i boksen her, vil dit ikon komme op på levels. Ligeledes har du mulighed for at trykke på 3D, hvor du efterfølgende har mulighed for at trække i det enkelte levels, frem for at de alle sammen de følger med. Imellem levels og så kodehøjden er der et bitte ikon. Hvis du klikker på ikonet, har man mulighed for at lave separate justeringer, hvis det er sådan, at levelsen de ligger for tæt, eller der er et eller andet layoutmæssigt, man synes, der skal ændres. Så der er små justeringsmuligheder i levelse i sig selv. Jeg tager lige den her og kører den tilbage igen. Sådan. Det var lige kort fortalt om, hvordan levels fungerer i Revit.